Det lugter rigtig meget, det der sprit. Sådan altså noget gammelt rugbrød. Jeg hedder Christoffer, og jeg er 10 år gammel. Hvad tænkte du, da Mette Frederiksen sagde, at nu skulle du ikke i skole? Det første, jeg tænkte, at jeg troede ikke, det ville tage så lang tid, at vi skulle være alene i så lang tid. De første 2 dage, tror jeg, det var rart, og så begyndte det at blive rigtig kedeligt. Hvad lavede du, når du ikke så dine venner? Jeg spillede med dem. Det har været rigtig mærkeligt. Kun at se dem, sådan, og kun kunne tale med dem og slet ikke se dem. Hvad savnede du ved at være sammen med dem? At spille fodbold, det kan man ikke rigtig gøre sådan. Hvad snakkede I så om, når I spillede? Snakkede I? Mest om spillet. Jeg har ikke talt så meget corona overhovedet. Nej. Hvordan er det, at I ikke taler så meget om det? Er det meget rart, eller? Ja. Mm. Hvorfor? Fordi at det ikke sådan skal fylde mere. Altså de hele tiden taler om det. Så det kan godt blive lidt for meget? Ja. Synes du også, det kan blive for meget, når de voksne taler om det? Det ved jeg ikke. Jeg lytter ikke rigtigt. Jeg lytter kun, når det er sådan Mette Frederiksen, der laver det. Så det er kun, når Mette Frederiksen siger noget? Ja, på de der tv, de der pressemøder, eller hvad de hedder. Har du set dem med din mor og far herhjemme? Kun nogle af dem. Hver gang der kom et pressemøde, så var det sådan, så var det blevet dårligere på en måde. Ellers var det blevet bedre. Men det mest uhyggelige var nok at tænke på, hvis med ens bedsteforældre fik det, så var der chance for, at de kunne dø. Nogle gange så ringede mine forældre til mig, og så talte vi alle sammen med dem. Ja. Kan du huske, hvad du tænkte den dag, du fik at vide, at nu måtte du komme tilbage i skolen? Der blev jeg glad, fordi så kunne jeg se mine venner for første gang. Hvad den allerførste dag, I var tilbage til skolen, hvordan var det? Lidt mærkelig. Rigtig kort. Vi lavede ikke så meget. Vi fik rigtig tidligt fri i starten. Fik jeg rigtig ondt i mine hænder, fordi jeg vaskede så meget hænder. Og så skulle vi spritte af rigtig meget, når vi kom op og vaske hænder. Det lugter rigtig meget, det der sprit. Sådan altså noget gammelt rugbrød. Faktisk blev klassen delt op i 2. Det var faktisk fint, for jeg blev delt op sådan med alle mine venner. Fik I lov til at spille fodbold der, for eksempel? Kun i frikvartererne, men det er sådan, at vi har en zone, hvor kun 4. klassen må være den dag. Og skifter det så fra dag til dag? Ja, så får vi en ny zone hver dag. Jeg synes, jeg har lært af corona, at man skal vaske meget hænder, så der ikke kommer endnu en virus.